Her går der 2 grønne og en rød. Den røde er for power til de her, eller power, men for power til de her, mens de grønne er dem, man måler modstanden på med. De bliver så målt af analog 0 og 1, og bruges så til at beregne mængden af pulsmodulationen på de her to, som sendes over til de her 2 transistorer, som kan ses der, som så tænder og slukker for de her 2 motorer. De bruger ekstern power, som fås igennem de her. Det ses her, at det både er ground og positiv, eller plus og minus. Så er der en fælles ground her, og det er for at sørge for, at den svage kreds og den stærke kreds stadig kan snakke sammen. Modtageren her, den modtager på, den har for power, og den for jord, og så sender den, eller modtager den på port 7 herover. Så har vi noget strøm kørende ud til den her power rail, ekstern power herover. De styres ved at åbne og lukke for de her. Det er sådan nogenlunde det. Det ses her, at dem her, når du så kører op og ned på de her, så skifter det her signal, kan man sige. Så skifter værdien i den her. Det var ligesom modtagerdelen. Der skal så noget kode på, som sørger for, at alt efter hvad den modtager på den her, så sender den et forskelligt signal ud på den her, som så regulerer, om den enten kører fremad eller tilbage, eller i hvilken hastighed den gør det. Det er noget med at sige, at den her den er ved 500 normalt, så hvis den er over 500, så er det fremad, hvis den er under 500, så er det tilbage, og alt efter hvor meget den er over det, så skal den så have nogle trin til ligesom at bestemme hastigheden. Og det er så noget, det man sætter på pulsmodulationen. Der får jeg en kreds næste gang, som jeg kan sætte det på. Det her, det er så afsenderdelen, og det består af afsenderen her, som sender de her 2, er sådan set de samme som den her. Men nu vil jeg lige synes jeg kan kode det her, og få dem her til at styre dem her. Og så bagefter, så skal jeg så have den her til at sende signal til den her. Og så skal jeg nemlig bruge den her afsender til at sende til den her modtager, som så skal sende det til den her Arduino, som så skal sende det ud i de her pulsmodulationer for at styre de her motorer. Men det er ligesom 2 dele. Den her, den fungerer ved, at den sætter strøm til de her, og måler på de her med de analog porte 0 og 1, A0 og E og A1. Den sender så signalet over til den her via port 7, som får 5 volt og ground og input for 7'eren, og sender det så ligesom over til den anden. Det er ligesom hvad den skal indtil videre. Og det her er antennen. Så er der en lille LED, som kan bruges til at sige noget. Det skal så deles op, så at den først sender inputtet fra den der, så sender den inputtet fra den der, og så modtager den her jo så inputtet fra den ene, og modtager inputtet fra den anden. Og det jeg så havde tænkt mig at gøre, det var at sige, okay, først så modtager den et x. Når den har modtaget x'et, så kommer den deres værdi, så modtager den et y, så modtager den der værdi. Det vil sige, at jeg kan justere og sige, eller endnu smartere, jeg kan lave en streng, som er bygget op af den deres værdi med et x foran, og den deres værdi med et y foran. Og så kan jeg gå ind og sige, hvis den første karakter i strengen er x, så skal du læse fra plads 1, eller plads 2, men det hedder plads 1. Så skal du læse fra den plads og fremad til beskeden er færdig. Og det er så den værdi, du skal bruge. Altså det er den her, der skal gøre det, ikke? Det er så den værdi, du skal bruge til at styre de her